Altså de tre vigtigste grunde til, at vi deltager på Ferie for Allemessen, det er et, at vi er i gang med i dialog med vores danske gæster og få endnu flere af dem. Og to, det er også at synliggøre det her fællesskab på tværs i vores destination, så vores erhverv både hænger sammen på den ene og den anden led, men også at de ved, at vi som destination bakker op om dem. Og den tredje og nok allervigtigste grund, det er jo netop, at vores aktører kan få solgt nogle af deres pakker ind, eller få synliggjort lige præcis deres produkt ud til den her målgruppe. Dels så har vi jo et fælles ansvar for at synliggøre Danmark som ferieland, men vi har også en forpligtelse over for vores aktører til at ligesom vise, hvad er det for nogle herligheder, vi har i alle vores skønne destinationer. Vi vil rigtig gerne være med til også at understøtte, at der kommer flere med, og vi gør også allerede det i dag, at hvis der kommer en gæst og spørger mig eksempelvis, hvor er Læsø henne, jamen så har jeg kigget på planen inden og viser dem over til Læsø stand, så de selv kan fortælle med deres ord, hvad der er unikt i deres område. Jamen selvfølgelig håber jeg, at der kommer rigtig mange gæster til vores destination på grund af den her ferie, men jeg håber også, at de øvrige destinationer vil bakke op. Danmarkshallen er for Danmark, og man kan sige, at jo stærkere vi står sammen, jo bedre bliver den fortælling også på tværs. Og vi har jo hver vores USPs ude i markedet, og det gør det kun stærkere for vores fælles fortælling, at alle er der.